Lægerne er ikke uddannet i kost og vitaminer. Vidste du det? Det er et stort problem faktisk, fordi det, du putter i din krop, det er det, der afgør, hvordan du egentlig har det til dagligt, og hvordan dit helbred er. Også mentalt. Det påvirker det hele, hvad du spiser. For eksempel, hvis vi nu siger, at der er en, der er en patient, der indtager aspartamprodukter, altså lightprodukter, eller MSG, eller kunstige sødestoffer, så påvirker det på en eller anden måde negativt din krop og dit helbred. Så det vil hjælpe gevaldigt, hvis det er, at I læger, I begyndte at have en interesse i sund kost, kemifri kost og vitaminer, eventuelt. Ja, hvem ved, tage en alternativ uddannelse ved siden af, eller bare have det mindste naturlig interesse i det, hvis I har lyst til at kurere folk og hjælpe folk oprigtigt, ud over kun medicin og symptombehandling, som I jo promoverer rigtig, rigtig meget. Det er ikke vejen frem med medicin og symptombehandling. Årsagsbehandling skal der til, hvis man gerne vil helbrede folk. Så vi igen det lærer. Så skal I altså også undersøge mere, hvad der er medicinen, som I ordinerer patienter. For rigtig meget medicin indeholder tilsætningsstoffer, aspartam, kunstige sødestoffer, MSG, som alle sammen skader helbredet. Og det bør I også undersøge, hvis det er, at de gerne vil hjælpe patienterne. Hvis I ikke vil, så bliver I bare ved med det, I gør. Med masser af medicin, overmedicineringer, ikke kigge på bivirkningerne, ikke kigge på indholdet af medicinen, og eventuelt også give medicin, som der ikke er behov for. Man skal jo heller ikke give medicin til en, som der ikke har brug for det. Eller bare fordi man gerne vil tjene penge på medicin. Fordi det tjener I læger jo på. Ikke? Så der skal altså en forandring til der, vil jeg sige. Nu har jeg researchet det lægefaglige i over et år i hvert fald. Intenst. Og det er ikke små ting, jeg har fundet ud af. Og du kan læse mere ind på ninasjensuniversitet.dk. Jeg smider link ned fra her til den lægefaglige research. Og det er så, jeg er oplyser researcher. Og så det er noget, jeg gør på egen hånd. Jeg er ikke læge selv, men jeg undersøger det her. For der er brug for nye øjne på det her, og nye fremgangsmetoder. Og oplysning generelt, afsløringer. Så lægevidenskaben og det lægefaglige kan ændre sig til det bedre, forhåbentlig. Og så patienten også selv undersøger ting og er kritiske til lægen. Så man ikke bare tager alt, hvad lægen siger, som det der er rigtigt. For man skal selv kigge på tingene også for eksempel med hvad ens tal skal ligge på. Hvad er det normale, hvad er det unormale, hvad er det høje osv. Så man selv har et indblik i sin sag. Så det er ikke kun en lægen, der siger, sådan her og sådan her er det. Man må også gerne selv undersøge tingene, og de steder, du kan regne med valid information, oplysning, det er inde på sundhed.dk og min.medicin.dk, som er lægernes eget opslagsværk også. Så der kan du også sagtens regne med den information, der ligger derinde. Du er velkommen til at dele den her video her. Og der kommer mere fra mig omkring det lægefaglige. Jeg har også lavet videoer omkring laktosemedicin, som også giver stigninger i blodsukkeret. Den kan du se her. Der er en liste over diabetesmedicin med det i. Og ja. Du får også min guide til, hvordan du undersøger, hvad der er i medicin. Hvordan du gør det til dig som læge, hvis du ser med her. Eller hvis det er, du er patient, så er den nedenfor her i kommentarfeltet, så du kan gå ind og se, hvordan man undersøger det. Og hvis du gerne vil vide mere omkring kunstige sødestoffer, MSG osv., så det der, jeg har nævnt, der er i medicin, så kan du kigge ind på ninasjensuniversitet.dk. Og yderligere information omkring aspartam, der kan du gå ind på aspartam.dk, og vi ses i den næste video.